Og denne rejse har varet i mange, mange år. Jeg er jo født og opvokset i Mellemøsten. Min mor var syrer, og min far er palæstinenser. Og i Syrien, der kom jeg i koranskole. Jeg skulle lære Koranen udenad som 11-årig. 6.616 vers, 114 kapitler. Og når man lærer Koranen, så bruger man kroppen. Så jeg kunne Koranen næsten udenad, men jeg forstod ikke, hvad jeg kunne. For Koranen er skrevet på gammelsprog, og den må ikke opdateres sprogligt. Og det vil sige, mange af dem, der kan Koranen udenad, forstår ikke, hvad det er, de kan udenad. Så i koranskole, der fik vi fortalt, hvordan verden er blevet skabt. Allah, den almægtige, har 99 egenskaber, og vi fik at vide, det, der er afgørende for at blive frelst, det er handlingerne. Og her har vi den store forskel mellem islam og den lutherske evangeliske form for kristendom. I den lutherske evangeliske form for kristendom, det, der er afgørende for at blive frelst, det er troen. I islam, der er det handlingerne. Vi fik at vide som børn, fra man bliver født til man dør, der er en engel, der følger ind og registrerer alt ned. Med henblik på dommedagen. Har man levet optimalt islamisk liv, så kommer man tilbage til paradiset. Har man levet et syndigt liv, så kommer man i helvede og bliver brændt i al evighed. Så jeg er vokset op med frygt. Frygt for dommedagen. Helt fra barnsben. Men i kristendom, der står i Bibelen 365 steder, frygt ikke. I islam, der er det frygten, der dominerer. Det, der dominerer, det er social kontrol. Det er, at der venter dig straf, hvis du ikke opfører dig ordentligt. Og i Koranen står, du skal elske Allah. Hvis du ikke elsker ham, så bliver du straffet. Modsat det, som Paulus sagde, kristendom handler om tro, håb og kærlighed. Kærlighed bliver nævnt mange, mange gange. Så det var det, jeg kom med til Danmark som 11-årig. Og jeg kom så i gymnasiet. Og i gymnasiet, der lærer man at blive kritisk. Sætte spørgsmålstegn ved tingene. Det vigtigste er ikke udenadslære, det er også at tænke selv. Så i gymnasiet, der lærte jeg at blive kritisk. Og samtidig med min gymnasietid, der blev Salman Rushdie dømt til døden af Khomeini. Jeg begyndte at blive mere og mere kritisk over for islam, den sociale kontrol, det at der hele tiden er frygt, der dominerer. Og så begyndte jeg at tage afstand fra det hele. Jeg er ikke ateist. Jeg tror på en skaber. Jeg tror på, ikke alting er tilfældigt. Så jeg begyndte at blive nysgerrig i forhold til andre religioner. Jeg lavede en bog sammen med tidligere overrabbiner i Danmark, Bent Melchior, i år 2000. Den hedder Modsætninger mødes. Og der fik jeg min første introduktion til den kristen-jødiske tradition. I år 2004 lavede jeg en bog sammen med præsten Katrin Lillør. Den hedder Tro mod tro. Og her blev jeg opmærksom på kristendom og det kristne budskab. Dengang, der var jeg kristendomsblank. Jeg sagde til Katrin Lillør, præsten, I tror på 3 forskellige guder. Det er blasfemisk. Nej, sagde hun, min ven, du har misforstået det helt. Treenighed går ud på, at Gud på et tidspunkt kommer i øjenhøjde med mennesket via Jesus, og bliver ved med at være hos menneske via Helligånden. Og så tænker jeg, det er da smukt. Det er smukt, at Gud kommer så tæt på dig, og kommer dig i møde. Jeg er vant til Allah, der sidder som en orientalsk fyrste i sin ophøjhed og kommanderer med mig. Indimellem spænder ben for mig. Jeg begyndte, og det jeg også lært i Katrin Lillør, det er også det der med, at Jesus gik i døden for os. Han lå sig slå ihjel for vores skyld. Hvor Mohammed, han blev ved med at slå ihjel, indtil han døde. Der har vi en af de store forskelle. Så som voksen
begyndte jeg at læse Koranen selv med kritiske briller. Og jeg må sige, da jeg var færdig med at læse Koranen som voksen, jeg var chokeret. Jeg tænkte, hvad vil Allah med os egentlig? Det virker som om han hader os. Der står i Koranen, at Gud har skabt Adam ikke af jord, men af beskidt jord. Hvorfor skal det være beskidt? Der står også et sted, Allah har listige planer for at fylde helvede med mennesker. Det er da ikke Allahs opgave at fylde helvede med mennesker. Det bør være Allahs opgave at undgå, at der kommer mennesker i helvede. Jeg læste hadiserne, det er fortællingerne om Mohammed. Der fik jeg også chok. Og her kommer vi ind på det, vi ofte hører, når der begås terroraktioner. Så er der straks nogen ud at sige, det har ikke noget med islam at gøre. Jo, det har det mange gange. Tag nu ham, der forsøgte at slå Salman Rushdie ihjel i New York. 30 år efter romanen udkom. Der var straks nogen, der var ude og sige, det har ikke noget med islam at gøre. Men hvis man ser på de islamiske hadiser, 5 steder kan man finde, hvor profeten Mohammed selv giver ordre til drab på kritiske digtere. Den ene af dem, det var en kvinde, hun havde et barn. Hun blev slået ihjel, fordi hun lavede kritiske digte om Mohammed. Så når største rollemodel Mohammed giver ordre til drab på kritiske digtere, så er der en i New York, der går efter Salman Rushdie. Så det med at gå ud og sige, det har ikke noget med islam at gøre, er jo forkert. Og jeg tror, mange muslimer, der siger, at det har ikke noget med islam at gøre, har ikke selv læst kilderne og Koranen. Så de mest moderate muslimer, der findes, det er dem, der ikke ved så meget om islam. Dem, der virkelig har forstået islam og Koran, det er islamisterne, det er fundamentalisterne. Men dermed ikke sagt, at alle muslimer er fundamentalister, islamister osv. Jeg er ikke kritisk over for den enkelte muslim. Nogle af dem, jeg elsker allermest, er muslimer. Min mor, hun bærer tørklæde, hun har været i Mekka osv. Hun har arvet religionen. Og for hende er det åndelige, der er det dominerende. Så det er jo ikke alle, jeg er ude efter. Jeg er efter de der skrifter, dogmer. Det er dem, jeg er kritisk overfor. Det, der virkelig fik mig til at omfavne kristendom, virkelig meget, det var efter, jeg havde læst bogen af den britiske historiker Tom Holland, Dominion. Fremragende bog. Dominion, Tom Holland var ateist. Han var ekspert i oldtiden, i Romeriet, i det gamle Grækenland. Og han skriver i bogen, vi går rundt og tror, at de gamle grækere og romer, de var civiliserede. Det var de ikke. Grækenland, demokrati, ja, for de rige mænd. Ikke andre. Romerne kunne bygge veje og så videre, men de var ikke så civiliserede. Prøv at tænke en befolkningsgruppe, der hver weekend tager i Colosseum for at se slaver blive torteret ihjel. Og man sidder og klapper, og man vil gerne se mere. Og der spørger Tom Holland, hvor er empatien? Hvor er medmenneskelighed? Hvor er næstekærlighed? Hvor er samvittighed? Og ifølge Tom Holland, der startede alle de her ting med kristendom. En ny verden blev skabt, især med Paulus. Jeg blev meget optaget af Paulus. Jeg er meget begejstret for Paulus. Det er en af de vigtigste personer, den vigtigste for den vestlige civilisation. Så for Paulus, der skete det på vej til Damaskus. For mit vedkommende skete det på vej fra Damaskus. Jeg spejler mig indimellem i Paulus. Og noget af det vigtigste i forhold til kristendom, de frihedsværdier, vi holder så meget af, de tager udgangspunkt i kristendom. Demokrati, kønsligestilling, menneskerettighed, ytringsfrihed.
de har udgangspunkt i kristendom. De kommer i hvert fald ikke fra Kina. De kommer ikke fra Mellemøsten. De kommer ikke fra Afrika. De har udgangspunkt i kristendom, og derfor er, efter min opfattelse, er kristendom og den vestlige kultur alle andre overlegen. Til sidst vil jeg sige, at jeg mener ikke, at islam kan integreres i Vesten. Jeg har selv forsøgt og har været fortaler for integration og reformation. Men det er mission impossible. En del af islams DNA, det er at være i flertal. Selv når man er et mindretal, så vil man gerne være i flertal. Og det giver problemer. Så jeg tror ikke på det multikulturelle. Det multikulturelle betyder bare mere islam. Og det er et kæmpe problem. Man vil have bederummer, man vil have det ene og det andet. Bor du i Norge, bor du i Danmark, bor du i Sverige, så skal du omfavne den kultur og de værdier, der er i det samfund, du er kommet til. Så jeg er tilhænger af assimilation og ikke integration. Og folk med muslimsk baggrund skal gøre som jøderne. Derhjemme, der kan man godt være ortodoks jøde, men udenfor, der omfavner man det omgivende samfund. Og jøderne bør være rollemodeller i det her. Så jeg vil sige, assimilation, det er vejen frem. Og en sidste ting. Der er mange muslimer, der konverterer til kristendom i det skjulte. Og de holder det for sig selv. Der er rekordmange, der forlader islam i øjeblikket. Det, jeg mener, der er vigtigt for at få muslimerne til at omfavne kristendom, det er, at de kristne kirker, de kristne præster, skal være meget mere aktive missionærerne, end de i dag. De holder kristendom og det kristne budskab tæt ind til kroppen. Man skal ikke ud og banke på døren, men hele tiden fortælle om det smukke kristne budskab, der trænger til at komme meget bredere ud ind i øjeblikket. Tak for ordet. Tak.